Goddag YouTube. Jeg vil lige vise mit samlede fyrværkeri fra 2012 til 2013. Vi starter herovre med det, jeg har købt fra Harald Nyborg, som er 3 Grand Pro Exo sortimenter. Det er bestående af 2 slags raketter, 4 bomberør, 2 kejleraketter, 3 lidt mindre fontæner og 4 batterier. De 2 raketter vil jeg ikke sige så meget om. Der kan I se en test inde på min channel. Så er der Navara bomberør 5 skuds. Den kan I også se tester inde på min channel, så den vil jeg heller ikke snakke så meget om. Så er der 2 kejlerfontæner med 250 gram krudt i. Står op til 3 meter. Så er der 3 lidt mindre fontæner med 84,7 gram i. Så er der et Grand Pro 9 skuds med 71 gram i. Et 7 skuds med 95,5 gram i. Og så er der 2 små 16 skuds til sidst med 60,95 gram i. Ja, dem har jeg så 3, som I kan se. Videre over til mine Stevns Glent-raketter, hvor jeg har 7 pakker. 7 pakker Stevns. Det er nogle rigtig fine raketter, 1,5 tommer. Og der er 27,8 gram krudt i. De er rigtig pæne og koster ikke særlig mange penge. Så til det næste sidste jeg har fra Nyborg, det er et fast batterisortiment med 2 25 skuds og et 45 skuds. Jeg kan lige hurtigt kigge, hvor mange gram der er i de 25 skudsene. Og der er 153 gram i. Jeg gider ikke lige til at pakke det ud, så det der er de små. Til det sidste, 3 startskud, sortiment, som du får med, når du køber på over 300 kroner i Harald Nyborg. Det er et fint lille sæt med diverse faldskærmsraketter, røgbomber og ja, knaldperler, fontæner og hyl, så det er godt nok. Så har jeg ikke særlig meget for tilhands, men en lille smule 4 pakker 1 tommer Cracking Balls med 24 stykker i. Ja, de er rigtig fine. Nogle få heksehyl tilbage fra Tjernsen, og så en blandet pose med Ground Bloom Flowers og røgbomber og Cracking Balls. Så har jeg været ved mit fyr, hvor jeg har købt 8 pakker af de her AFAC hyleraketter, og der er 10 hver. De er rigtig fine. Dem kommer der også en test ind af. Så kommer vi over her til AFAC, hvor jeg har købt 12 pakker Thunderballs med 6 stykker hver. Det er mine favorit Thunderballs. Jeg synes, de er super gode og koster ikke særlig mange penge. Min eneste kl. 12 raket, det er en Aalborg bombe 3 tommer. Og der er 59,8 gram i. Så har jeg 5 Aalborg bomberør. 5 skuds. Dem kan I også se en test af inde på min channel. Og de er ikke særlig gode, men de er okay til de koster vanvittigt meget. Så har vi fra Hjemmefix. Starter lige her med et lille rør med Cracking Balls og røgbomber og Jumping Jacks og snorterbi fra Tjernsen fra sidste år. Jeg tror det kostede 10 kroner. Så har jeg 10 kasser Hjemmefix 6 hyl. 100 stykker hver. 2 Canapus batterier. 77 skud. 434 gram nemvægt i. Og min sidste batterier, som er fra mit fyr, hvor jeg købte et enkelt kongeperler, 16 skuds, og der er 135,2 gram i. Og så 3 Kaboom 26 skuds batterier, og der er 149,7 gram i. Det var alt mit krudt fra i år, 2012 til 2013. Følg med på channelen, der kommer mange flere test, og der ligger allerede test derinde. Ja, der kommer meget mere. Godt nytår YouTube. Vi ses.